Hey altså, velkommen til denne video igen på YouTube for os. I dag så skal vi snakke om Qatar FIFA 22 VM i fodbold. Og det starter sådan i dag, fordi I får lov til at se denne video. Qatar vs. Ecuador, hvor de spiller kamp i dag. Jeg ved ikke, hvem der vinder, fordi jeg synes, jeg så på det der, hvor man kigger på ja, VM fodbold. Vinder chancen. Ved ikke, hvad det er. Det var mange, der tror, hvem der vinder. Og der fleste, der tror, Qatar vinder. Så vi får at se. Jeg ved ikke, hvem der vinder, fordi... Altså, ja, jeg glæder mig til at se den med jer. Fordi så kan vi se den. Og vi kommer til at se den i dag. Og så... Ja, fordi... Så... Lad os gå i gang med video. Nu. Og hvad så, vi har glemt? Og hvad så, vi har glemt at vise jer? Frankrig, Australien, Danmark og Tunesien. Og ja. Og på gruppe E, der har vi Spanien, Costa Rica, Tyskland, Japan. Ja, og så til gruppe F, der har vi Belgien, Canada, Marokko og ja, det er Costa Rica. Costa Rica er. Og så skal vi til gruppe G. G. Der. På gruppe G har vi Brasilien, Serbien, Schweiz og Kamerun. Og på den sidste gruppe, der har vi gruppe H. Der har vi Portugal, Ghana, Uganda og Sydkorea. Så det er lidt svært med at sige de der lande. Jeg kender det ikke så meget. Så det var det alle de her FIFA Qatar-videoer. Og så lad os gå videre i videoen. Nu. Okay, så er man lige nu. Kan I se her på fjernsynet? Så jeg ser, kan se? Jeg skruer lige op. Nu er det i gang i VM nu i Qatar. Og ja, på tirsdag husk. Danmark og Tunesien, de spiller klokken 14, så se den. Men jeg kommer til at vise jer i morgen, at England og Iran spiller i morgen. Så hyg jer. Ja. Vi Lotte Hvide Center. Hvad? Okay, altså, det var det fra et video. Og husk, like og subscribe. Og husk at like og subscribe til denne kanal. Og det var kun det, jeg ville snakke om. Hvis vi
Og husk, der er Black Friday. Friday lige om lidt. Og der kommer en julevideo i december. Så det var alt det, jeg viser jer til VM fodbold. Så tak fordi I ser med. Så vi ses alle sammen. Hej. Ja, vi ses.